Men det rettede amerikaneren nu fuldstændig op på. Helenius lægger kuglen af. Rolf tamper den ind. 2-0 til OB. Der har været tilløb til det, særligt fra hjemmeholdets side. Her kommer den så! Kasper Pedersen! På et vidunderligt skruet hjørnespark fra Kasper Kusk. Godt lavet af Patrick Christensen. Patrick Christensen! Som en universalnøglen! Og det er selvfølgelig det, han skal ind og gøre nu. Tag fat i bolden. Få lidt ro på, og så skal han ind og... Ja, okay.